Hvad laver du? Ikke filmer du? Mm-hmm. Ja, du skal det på YouTube. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg har gang i. Du har det meget sjovt. Er det meget? Ja. Jeg kunne ikke så godt lide det, så jeg kan sidde og ødelægge det. Lad os sidde og ødelægge det. Jeg kan ikke lide det. Sådan der. I kan også godt lave en hel masse ud af det. Bygerne. Hvad? Bygerne. Der er en. Hallo? Mm. Hvordan er det nu, man laver de der... Hvad for noget? Nå, det var bare kød. Nå, baby! Nå! Jeg kan se at lave lidt dem. Er det der det andet? Nej, jeg tror ikke det. Så er det meget hurtigt inden. Mhm. Det her næste er min butik. Vil du da ikke også godt have en butik? Det vil jeg ikke, det kan godt være. Hvad er det? Den skal den være så. Det ved jeg først ikke. Hvad er der en sted, som det samme hus som det her? Du kan også godt sidde og lave det. Jeg tror, det er hul, der er her. Nu har jeg været en eller anden indermand og stjæle. Sådan. Den irriterede mig. I kan finde et sted til dig. Det er der, der er godt nok også små... Jamen der kan du også godt jo. Rødt uld. Hvordan den har jeg fået rødt uld? Åh, det var en, der du smadrede et eller andet sted af vores gamle... Cobblestone. Jeg skulle sgu da få mig, der er gemt et eller andet herinde. Der er krudt, der er... Hakker, der er... Det kan du jo tjene meget på. Det er to sengte, når jeg er ekstra. Det er mere vand! Hold da op. Var det 12? 12 spande. Det kan du faktisk tjene meget på. Ja, det er det, hold da op, ja. Ej, men dog. Jeg vil gerne have den her. Jo. Den her musikting. Jo. Hvad koster det? Det ved jeg ikke. Her. Jo. Eller hvad for noget? Hvad for noget? Sukker. Det må du gerne få. Hvor meget skal du have? Det skal bare finde... Jamen, hvor meget skal du have? Bare tre. Sådan der. Jeg skal lige få den til at se her. Mm. Sådan der. Tre. En. To. Tre. Tak. Vi ses. Jeg skal finde... Vi bor lige ved siden af hinanden. Du kan også godt købe noget. Jeg skal bare lade have en kise. 10 out of 10.
hvor jeg kan sætte en masse coke i. Hvor har jeg brød fra? Hva? Har du smidt brød? Hva? Hvor har jeg brød fra? Det? Jeg troede, det var en kiste, var det så ikke? Nå, han er det der kiste, han er der ikke kiste her. Der er crafting table, der er salt, lille, der er krudt. Der er ben, ben der. Pertus. Ja, der er der ikke nogen kiste. Her er der ikke nogen. Der var kun en. Nå, der er lidt træ. Au. Den ser løb ind i den der dinge. Og jeg sætter også coke, det der. Jeg lægger kvæsten til dem. Nej, det har jeg ikke. Jeg smider. Har du kvæsten til dem, jeg må købe? Jo, jeg har en eller anden sted. Det vil jeg nemlig gerne købe dem. Hvor meget skal du have? Får det. Får du nu hen? Jeg vil finde noget. Så er du her, så er du fuldstændig væk. Nå, det der sted. Er du ikke der? Der er noget ved det der coke, jeg fandt. God. Nej. Du er her nu, ikke kendt. Er du ikke der? Jo, siger du. Lige derovre, lige ud. Der er et eller andet sted ind under. Jeg ved, man kan finde et eller andet. Men her er der ikke. Hvor meget skal du have? Det ved jeg ikke. Hvad har du? Jeg har 6. Okay. Bare alle? Jo. Skal jeg bare finde noget? Sådan der. Det var 6. Åh, hvad er det? Var det meget? Nå, det var fordi den skal lige starte igen.